Når man skal afstemme et reaktionsskema, så er der nogle grundlæggende regler. Der er 3 regler, og de er følgende. Der må gerne sættes koefficienter foran reaktanter og produkter. Der må ikke ændres i de sænkede tal i formlen, og der skal være lige mange atomer eller ioner på begge sider af reaktionspilen. Når stoffet natron for eksempel opvarmes ved en simpel opvarmning, fraspaltes vand og kuldioxid, og der dannes soda. Og dette sker sådan her. Hvor vi her har vandet, og her har vi det fraspaltede kuldioxid, og vi står tilbage med produktet soda. Men for at dette skal gå op, er vi nødt til at afstemme vores reaktionsskema, og her kan vi se, at der i alt er 3 O'er plus 1 O plus 2 O'er, og det er 6. Så vi sætter et total her, fordi 2 gange 3 giver 6. Så tjekker vi vores C'er. Der er 1, 2. Det passer også. Så kigger vi på vores Na. Der er også 2. Og vores H'er. Og der er sørme også 2. Og så er vores reaktionsskema gået op.